Ja, så vil jeg ønske jer alle sammen hjertelig velkommen til Beboerjulespil. De glæder sig så meget til at komme ind og vise jer, hvad de har øvet, og de har udspillet det en gang i dag for byen, og det var så godt. Så nu er de helt klar igen. Så god fornøjelse. Mine kære, stille jer nu ved siden af hinanden, som sprutter på panden. Lad os hilse på Josef og Maria. Og lad os hilse på barnet i krybens hø. Lad os hilse på stjernesaks, som fører stjernen til loftet straks. Mine kære sanger, nu må I vide, at vi har hilst på alle, som er til stede. Jeg kommer her af hjertets grund og ønsker jer alle Guds fred i stuen. Guds fred til alle og glædelig fest for ham, som i dag bliver jordens gæst. Det, som vi nu vil vise jer, er os, det ikke digtet er, og ikke i hedningeland er det hentet. I den hellige bog, I finder det printet om vor Herre Jesus, da han blev født og frelste os ved sin hellige død. Alt det får I høre og meget mere til. Så hold jer nu smukt stille og lyt opmærksomt til. Når vi kommer til byen en lukkede også Æslehem. Jeg vil en have en hus af navnet Nordlund. Rufinus, har vi en plads til os i jeres hus? Min ven, I må komme en anden gang. Der er ingen plads i mit logement. Hos naboen her vil vi banke på og spørge hos ham, vi kan huske på. Min ven,
I har et lille rum til mig og min kvinde, der til byen kom. Der min din venner. Jeg lærte mig det til, for eksempel. Ak, Gud I nåede nåede til til at se, at vi vi må vil gå med spot og spæ. i Slet nattens en nat kolde kolde vinde. slet Slet ingen ikke lyn vi herved herved finde. Hold nu op. Og det glade sang. Det er ingen plads med nogen så mange. Det er på en Nøjes med, men også med en stald, den kan jeg og få den får i alle fald. min kære Kære værk. værk, Og så er det et et om leje meget er vores hårdt, eller pløk. når blot Og vi tag og væk kan finde kan finde som lyn lyn for af nattens. deres kolde vinde. Så Nu går det går der i hvert fald. i alle fald. Og bliv om Bliv op med en ny på min stald i nat. Ja. i nat. Tiden kommet er. Jeg tror, min time nu er nær. Og Med løsning stunder til, som bliver forkyndt af Gabriel.
Hør mit ord i brødrekernen. Der vil du sammen med æren, der ligger til stund, og tage os i lille blod. Nej, jeg prøver ikke. I drømme kom en engel frem. Han førte os til Bethlehem, hist i Judæas rige. Så kom der, lad os tage Bethlehem gå og se under, som ingen så.
der ligger et lille hus. Der vil spørge, hvordan vi skal gå. Og lille gudsbarn er trappen ud. Mina. Ja. God aften. God aften. Du gamle fatter. Vel mødt. Vi søger det lille barn, som er født. Det er godt ind. Her barnet er født. Jeg hisser dig på lille barn, hvor de vugge hår og arme. Jeg brænder dig i håndfuld uld, at varme dig mod nattens skud. En flaske mælk Jeg bringer dig. Din nådes lys beskærmer mig. Ja, jeg bærer dig, jeg siger mig. Et lille lys, jeg bringer dig. Din nådes og beder dig velsigne mig. Ja, tak for det. Lille lys, det bærer dig. Jeg sidder mig, jeg ser dig. Og beder dig, Bærer dig, velsigne jeg ser mig. mig. Og Jesus
Come, come.